Anders Dons. Du er CEO for Deloitte i Danmark og Norden og har en masse unge ansatte. Og du er også far til 5 i alderen 10-22. Så du både arbejder og lever sammen med de unge. Hvad for nogle 3 ting synes du er allervigtigst at vide om de unge? Jeg synes, det er vigtigt at forstå, at de unge er ikke en udfordring, som vi tit gør dem til. De er en velsignelse. De har så meget at byde med. De er nysgerrige. De har holdninger, og de har idéer og tanker. 2. Det skal vi bruge, og det kan vi kun bruge, hvis vi lytter. Det vil sige, at vi skal lytte og skabe et rum, hvor de føler, at de er med til at skabe nogle processer og nogle produkter og nogle services. De er med til at udvikle, for det er det, de kan, og det er det, de gerne vil. Så vi skal lytte. Og til sidst, så skal vi være helt sikre på, at vi også skaber en ramme, hvor det så kan ske. Sådan så vi coacher dem, vi guider dem, vi hjælper dem, og vi accepterer, at der sker fejl. Og det er også en del af den proces. Det er også en del af det at være ung og lærer. Så det er nok de 3 ting, jeg vil pege på. Så velsignelse, lyt og slip dem løs. Ja, godt. Ja. Det passer nok meget godt. Tak.